Hvordan er det med tykkelsen på donorhår? Har det noget at sige? Det har enormt meget at sige. Hvor tykt donorhåret er, betyder utrolig meget for resultatet. Og det er en af grundene til, at vi oplever patienter, to venner måske, eller to brødre, som måske som begge har fået foretaget en hårtransplantation, med plus minus det samme antal graft, måske endda på samme klinik og med samme kirurg, får to helt forskellige resultater. Og det har noget at gøre med, at jo tykkere hår du har, jo større indtryk af tæthed vil det give. Det kan godt være, at det matematisk ikke er tættere resultat end måske en bekendt eller noget familie, som har fået foretaget en hårtransplantation. Men fordi der er forskel på tykkelsen på håret, så kan det godt give forskellige resultater, også selvom man har samme vækstprocent efter en hårtransplantation. Og det er blandt andet en af grundene til, at man kan ikke rigtig sammenligne på tværs af folk. Man kan ikke bare sige, at jamen, der var min kammerat, der han fik 3.000 graft, så jeg regner med, at det er stort set det samme, jeg skal have. Han hedder hårtab i fronten, og det har jeg også, og det er bare det, jeg ønsker. Eller jeg har set online en patient, som fik så mange graft, og jeg tænker, at jeg skal nok bruge det samme. Vi har stort set det samme hårtab. Men der er tykkelsen på håret har utrolig meget at sige. Og selvom alle andre forhold ellers er præcis det samme, så kan tykkelsen på håret gøre hele forskellen mellem, om man har indtryk af rigtig god tæthed, eller om man får indtryk af mindre god tæthed. Der er så mange andre faktorer også. Altså kontrasten mellem hårfarve og hudfarve har også betydning. Det har også betydning, hvordan man placerer graftene, hvilken retning de bliver placeret i, hvor naturligt de bliver placeret. Så det kan også have betydning for, hvor tæt hårtransplantationen ser ud. Så der er mange andre faktorer, men tykkelsen på håret er virkelig utrolig vigtig. Og det er en af de væsentligste grunde til, at man ikke kan sammenligne på tværs af patienter og sige, at andre fik så opnået, så regner jeg med, at jeg skal have det samme. Det giver ikke mening simpelthen. Og der kan være en stor variation i tykkelsen på donorhår. Dels skal der være en variation fra person til person, men der kan også være en stor variation fra etnisk gruppe til etnisk gruppe. For eksempel vil hvide kaukaser, danskere, etniske danskere, vil ofte have tyndere hår. De vil have flere hår, men de vil have tyndere hår. Etniske asiater vil ofte have tykkere hår, men de vil have færre hår. Afrikanere vil have færre hår, men de har meget krøllet hår, så man får indtryk af en højere tæthed, end der i virkeligheden er. Så det vil sige, der er mange faktorer, som spiller ind, når det er, at vi ligesom vurderer, hvor tæt et resultat er. Tykkelsen er en meget vigtig faktor, men hvis du har meget krøllet hår, meget wavy hår, hvis du har afrohår, jamen så får du indtryk af væsentligt større tæthed, selvom det i virkeligheden ikke er så tæt rent matematisk. Antal grafts per, eller antal hår per kvadratcentimeter kan godt være mindre, men man får et indtryk af et bedre resultat. Så tykkelse på donorhår er utrolig vigtigt, men der er også andre faktorer. Tak fordi I kiggede med. Vi ses nok i næste video. Hej igen.